Fiberpap, det adskiller sig på den måde, at det er, der genbruger man fiber fra de gamle aviser og papkasser og tilbudsaviser, hvad man ellers får. Hvis det er almindelig pap, så kalder man det vikkelpap. Altså det, der snitter man det, i stedet for at gøre det meget finere. Og det gør, at vikkelpap, det er ikke, det har slet ikke den robusthed, som fiberpap har. Og man skal starte med at lave fiberpap, som vi gør. Vi bruger gamle aviser, papkasser, tilbudsaviser, printerpapir, hvad man ellers kan bruge af genbrug. Putter det over i en koldergang, der består af to store granitsten, som presser ned på en granitsten nede i bunden. Og de to sten til sammen, de vejer 12 tons. Og der tilsætter man så en lille smule vand. Det er ikke ret meget, det er kun sådan lige en lille stråle, der render hele tiden, til at blødgøre det, så fiberne kan blive så grove som overhovedet muligt. Når det så er færdigt, så pumper man det over i en fødegang, i sådan en beholder, hvor man kan opbevare de her fiber. Og derfra bliver de så doseret over i en hollænder, som egentlig er en vaskemaskine, der så står og pisker det igennem og blødgør de her fiber rigtig meget. Og når det så har kørt en 20 minutter og en halv times tid, så pumper man det ned i gulvet og derfra hen til papmaskinen, der så fører det over på en fiberdu. Da via fiberduen kører det over på en cylinder, så der så står og kører en 12-14 omgang afhængig af, hvor tyk man nu vil have sit pap. Derfra, når man har en kraftig palle, hvor man lægger noget filt imellem hver fjerde ark, og det gør man, fordi det skal derfra over i en presser, som trykker ca. 400 tons. Derfra er processen så til tørrekanalerne. Og en tørrekanal, som kører med gas, altså med dampradiator med et vis tryk for oven og for neden, hvor der sidder nogle dyser, som blæser varme fra oven og blæser varme fra bunden af. Og det gør så, at når pappet det kommer ud i den anden ende, så er det plan. Og fra den dag af, der kalder man pappet dysoplan. Det er sgu da genialt fundet på. I dag er vi lidt mere avanceret, der kalder vi det miljøpap. For der er ikke noget renere miljø i genbrug, end det vi gør her, og det har man gjort i 100 år.